Jeg tænkte nok, men det er så livet. Så ser de altså ud. Vi krøllede sammen, bidt og gennemblødt. Og helt almindeligt. Der er nogle chancer, som man selv kan tage. Og flytte rundt med, hvis man synes. Lidt op og ned, du ved, man klarer sig. Åh, Gud, hvor åndssvagt. Bedst som livet lige gik så godt, at bilen næsten var betalt. Kom du og krævede mit hjerteblod, og intet mindre. Jeg tænkte nok, var det nu rigtig klogt? Måske en smule for moderne. Jeg har jo, jeg skal lige og vente dog lidt. Åh, Gud, hvor åndssvagt. Kys det ud, det sagde til slet. Og grib det fagne for, det er forbi. Kyste nu TV2 her sammen med Carl Emil fra Ulige Numre og pianisten Tanja Sapolsky. Er der en ting, som vi danskere aldrig glemmer, og en ting, som vi aldrig bliver trætte af at gense, så er det EM-triumfen i 92.